Royal overflip. Ja, det synes jeg virkelig. Altså, man skulle kraftigt tro, du er blevet betalt for det. Nå, det er det vist også. Det er fordi, at Henrik han jo ser en ny karriere på TV3 med Masterchef og alle de der programmer der, ikke? Ja. Gud, ja, er nogensinde blevet spurgt det? Jeg spurgte om Vild med Dans et par gange. Ja, det er rigtigt. Jeg har været med i Masterchef. Det er jeg meget, meget stolt af. Det var fandme sjovt nok. Men vi skal tale om dronning Margrethe. Hun har fødselsdag. Og i den forbindelse har TV2 vist en udsendelse, der hedder noget så opfindsomt som Margrethe. Og der har man helt tæt på... Det er bare Margrethe. Det er ikke Margrethe 75, eller? Nej, jeg tror faktisk bare, det hedder Margrethe. Okay. Det sjove er, at det er lavet af JJ Film, som er ejet af Martin Jørgensens far. Der er en lille historie omkring det her filmselskab, vi skal tale om senere. Vi har også en telefon til Janni Matorne nu. Janni Ræ. Hun er blevet gift med Carsten i går. Nå, tillykke med det. Går ud af Stals Rådhus. Og hun har allerede skiftet efternavn på Facebook. Hvorfor man ligesom, det er bare et skuespil. Det her er Nova. Så var reaktionen sådan underligt forurettet. Hvem var vi egentlig, vi skulle stille et digters talent, sådan nogle jorden. Det var som om, manifest, som handler meget så var det næsten per definition upassende. Og det hele kulminerede jo fuldstændig surrealistisk derude ved det der pressemøde, da der så herunder undertegnet var nogle journalister, der stillede nogle kritiske spørgsmål til opstillingen af Hassan. Blandt andet var et af spørgsmålene, er det ikke bare et stunt det her? Hvad man jo godt kan have, apropos det her Altså Nationalpartiet kan få nok samle stemmer. de der underskrifter. Og der siger så stifteren af partiet henvendt til pressekorpset, at det var upassende at stille den slags kritiske spørgsmål, fordi man skulle forstå, at Nationalpartiet var i en fase, hvor det var vigtigt
bruge det som platform til at få mig profileret. Hvis man vil være med i det der game, så må man altså også acceptere, at man får stillet spørgsmål om andet, end det man lige synes er sjovt, og i øvrigt bare ligesom afslutte